Hvad er det vigtigste for dig i dit liv? Det skal du vide. Coach Palle her. Det er God Lørdag Live. Jeg er på. Jeg sender hver lørdag kl. 11. Det er min egen kanal, og du kan sende spørgsmål ind til mig, som jeg kan svare på her om lørdagen. Det kan være spørgsmål om mistrivsel, ensomhed, personlig udvikling. Bare det generelt om at få et liv uden bekymringer. Du er velkommen til at skrive. Hvad er det vigtigste for dig? Hvad er det vigtigste for dig i dit liv? Og jeg er sikker på, tit og ofte, når jeg spørger folk omkring det her, så oplever jeg faktisk, at der bliver nævnt noget med børn, arbejde, venner, kæledyr, you name it, alt muligt. Men der hvor fokuset, det skal ligges, det der er vigtigst i dit liv, det er dig. Dit liv. Du er den vigtigste. Lige meget hvor meget ansvar du har. Lige meget hvor mange børn du har. Lige meget hvor mange koner du har, var jeg lige ved at sige. Og lige meget hvor mange mænd du har. Du er den vigtigste i dit liv. For jo mere ansvar du har, jo vigtigere er det simpelthen, at du er i topform. Så de mennesker omkring dig, de kan mærke dig, at du er god, har det godt og er tydeligt og er en god rollemodel for dem, du er sammen med. Specielt hvis du har børn omkring dig, eller at du leder, så er det dine ansatte, eller dem, der er under dig, eller bare dine arbejdskollegaer, eller din omgangskreds. Du er den vigtigste i dit liv. Du er et rollemodel for de mennesker, der er rundt omkring dig. Jeg har tit sagt det der med, at vi er gennemsnittet af de 5 mennesker, som vi bruger mest tid sammen med. Så vi skal selv lægge en energi i at være et sindssygt god rollemodel for dem, vi går sammen med. Fordi så kan vi køre hinanden op til at få det gode liv. Du skal være den bedste version af dig selv. Og du skal kunne mærke det selv. Og andre omkring dig skal faktisk kunne mærke, at du er tilfreds med dig selv. Kender du ikke det der med, at nogle gange så kommer der folk ind i et rum, eller man kommer forbi mennesker, hvor man stopper op, eller man kan mærke, at de er dragende, de er tiltrækkende på et eller andet måde. De udstråler ro, selvsikkerhed, øjnene flakker ikke rundt i lokalet, de står ikke og tripper, de snakker ikke hele tiden for at holde deres egen nervøsitet nede. De er i ro og balance. De har en attitude, som er beroligende og dragende for os andre. Det er der, vi skal hen at være. Vi er den vigtigste for os selv. Du er den vigtigste for dig i dit liv. Det er lidt den der klassiske forklaring med, hvis man ser i et fly, og flyet går ned, så hjælper det ikke noget, når de her masker ryger ned, at du først sætter dem på dem ved siden af. Fordi inden du når at få sat noget på der, så er du måske selv besvimet eller gået ud. Du skal først tage masken på selv, for at redde dig selv, og så kan du først hjælpe dem udenom dig selv. Det er det billede, vi skal have inde i hovedet. Jeg kommer først. Det betyder ikke, at jeg er en stor egoist, men det betyder, at jeg skal tage omsorg for mit eget selv i første omgang, mit eget velvære. Det er først, når jeg selv har det rigtig godt, at jeg kan begynde at have overskud til at give til andre. Det er fundamentet for, at man kan være en god rollemodel, det man kan give til andre. Jeg vil gerne prøve at vise noget her, fordi det der tit sker for os som mennesker, og jeg tror tit og ofte den tidligere generation for eksempel, er at det her, det er en af mine slides her, og det er min berømte pennemand her, hvor det er hovedet på os, hvor vi har en bevidsthed, og vi har en underbevidsthed som menneske. Det er sådan
de grundlæggende ting, der gør, at vi er mennesker, og det er den måde, vi handler på, det vi bruger vores bevidsthed og underbevidsthed, så har vi kroppen, og den bruger til at lave nogle resultater. Men der, hvor det sker tit, hvor man ikke sætter sig selv først, og ikke synes, man selv er den vigtigste, det er fordi, at man tit og ofte kommer fra nogle opdragelsesvilkår, hvor man er opdraget til at skal høre efter de 5 sanser, ydersanserne. Det er det, jeg kalder at leve udefra og ind. Det vil sige, du har fået at vide hele dit liv, hvad der er rigtigt og forkert. Du har set dine forældre, deres kropssprog, enten med attitude om, at nu gør du noget forkert, eller du har bare set, hvordan de gør det, og så tager du billede af det, og lugte, smage og røre af det samme. Altså det er de ydre sanser, der påvirker vores bevidsthed om. De andre sanser er selvfølgelig mere noget med at nyde, altså smage på noget, man godt kan lide. Hvis man får det meget som barn, jamen så kan man godt lide det som voksen også. Og sådan er det også, når man får fortalt noget som barn, så tager man det med op i sit voksenliv. Og man ved faktisk slet ikke hvorfor. Og vi lever i en tid i dag, hvor det der bare var for 20 år siden, 30 år siden, i hvert fald 40-50, der hvor jeg var knægt, at der var vi bare børn, der skulle høre efter, og vi fik fortalt, hvad vi skulle gøre. Jeg blev aldrig spurgt, hvad synes du? Hvad er rigtigt for dig, tænker du? Eller have en debat med mine forældre. Jeg fik at vide, hvordan livet var. Og når man er opdraget på den måde, så er det faktisk rigtig svært at se sig selv som den vigtigste i sit liv. Fordi man har aldrig fået at vide, at man er god, dygtig, fantastisk, og du er god til at tage beslutninger, Palle eller X. Du har nogle kvaliteter, jeg ser som forældre. Vi er opdraget til at skulle passe ind i en ramme stedet for. Og jeg tror faktisk ikke, der er også mange, der selv i dag er opdraget på den måde, eller opdraget på den måde, hvor man bare har så travlt med sit liv. Det vil jeg ikke gå ind i detaljer, men man har så travlt i sit liv, at det er meget nemmere at fortælle, hvad de skal gøre børnene, og nu skal de høre efter. Men det er ikke måden, at vi laver små individer på, der lærer at finde ud af i deres bevidsthed, skifter jeg lige over her, i deres bevidsthed her, vi lærer dem ikke at bruge deres indre sanser, altså deres intellektuelle sanser, evner kalder vi dem her i coachingverdenen. Vi har noget af det her at have sin vilje, det er en af dem, at kunne tænke, vi har hukommelsen, vi har fantasien, vi har perspektivering, og så har vi vores intuition. Dem får vi ikke lært som barn at bruge. Hvis vi ikke lærer vores børn det, eller jeg ikke har lært det, så er der en rigtig stor chance for, at jeg ikke føler, at jeg er den vigtigste i mit liv, fordi det har jeg aldrig fået at vide. Jeg har aldrig oplevet det. Jeg har bare fået at vide, hvordan tingene skal være. Så mine forældre glade ud. Når mine forældre så glade ud, puha, så var alt godt. Og det her og de følelser her, tager mig med op i voksenlivet. Jeg har sågar... Jeg kender nogen, hvor jeg tydeligt og klart kan mærke, at det her, det er faktisk noget, der kommer fra barndom et andet sted fra, end de mennesker, de egentlig gerne vil. Jeg lytter til, hvad det, de siger ud af munden, det er faktisk ikke det, der passer med, hvad de gør, og hvordan de handler. De ved godt, hvordan det skal være, hvad de ønsker, hvad de drømmer om, men de gør det ikke i virkeligheden. Og det er et klart signal på, at man er kodet så dybt ned i sin underbevidsthed. Nu skal det ikke blive en stor teoritime, men underbevidstheden hernede, der ligger alle vores vaner, vores paradigmer, alt det, der er skabt igennem hele vores liv, det ligger, det er vores autopilot hernede. Det er kodet, det ligger hernede. Vi handler hver dag, holdninger, følelser omkring noget, vaner, you name it, alt dit eget selvbillede, og det nu ser jeg næsten glemmer det er det allervigtigste nærmest, det selvbillede du har af dig selv. Hvis du har fået at vide som barn rigtig meget, du er da et fjold, så du er da ikke god, og du hører aldrig efter, så det selvbillede man tager med helt op i livet, helt op i voksenlivet. Hvis man aldrig nogensinde får det smidt ind i sin bevidsthed og bruge sin intellektuelle evner og sige, er jeg egentlig dum? Hvorfor er jeg det, eller hvorfor er jeg ikke det? At man virkelig tænker over det og prøver at arbejde ud fra nogle tanker, man gør sig for at teste. Kan jeg egentlig ikke det her? Fordi hvis man begynder på det, så begynder man at vokse lige pludselig.
Men som sagt, rigtig mange sidder fast, desværre, i deres overbevisninger, som de har fået at vide fra barns ben. Det er noget, der gør, at man faktisk slet ikke, jeg tror ikke rigtig ret mange folk i det hele taget er klar over, at man kan faktisk ændre sit liv rigtig meget ved at tage et initiativ og sætte sig ned og gøre sig nogle tanker om sit liv. Prøv at kigge på dit liv. Er du det samme sted i dag, som du var for 2, 3, 5 år siden? Hvis du er det, så er du ikke den vigtigste person i dit liv. Fordi så har du ikke haft fokus på din egen udvikling. Du har ikke haft fokus på, hvor du er henne. Du har måske passet dine børn. Du har passet dit arbejde. Du har gjort alle de ting, der skal til, som du er måske, nej ikke som du måske, men som ligger nede i dit forudprogrammerede system. Dit operationssystem, som jeg kalder, der ligger nede i underbevidstheden, det kører du bare efter dag, og du er faktisk slet ikke klar over det. Og dine egne handlinger i forhold til dig selv, gør måske, at du har sat dig selv fuldstændig til side, og du faktisk bare accepteret, at du er ikke den, der kommer først, du kommer altid i sidste række. Jeg ved selvfølgelig godt, har man små børn, så har de selvfølgelig brug for hjælp. Vi skal være gode rollemodeller til at vise vores børn, hvordan man kan gøre ting. Vi skal guide dem, vi skal vise dem, vi skal motivere dem, men vi skal ikke bruge vores livssyn på at lægge over på dem. De skal danne deres egen værdier i deres liv. Så bliver de nemlig glade, tilfredse mennesker i trivsel, som ved, hvad de vil bruge deres liv til, for de har lært at bruge deres tanker, deres intellektuelle evner indefra, og det giver en enorm værdi for mennesket på den lange bane. Altså i stedet for, at vi kommer til det, jeg kalder gerne, og det der med, at vi bare står op, vi står det samme sted. Vi har en tendens til at gå ind i den her lemming-effekt, hvor vi bare står op, laver alt det samme 5 hverdage. Vi spekulerer overhovedet ikke på, om der skulle nogle ændringer til, eller om der er noget andet, jeg skulle gøre for at skaffe mig selv noget mere glæde og værdi i mit liv. Noget, som gør, at jeg bliver gladere, fordi når jeg bliver gladere, og jeg får en bedre attitude, for man kan simpelthen ikke undgå, altså man kan se på folk, når de ikke har det godt. Jeg kan gå ind i et lokale, så kan jeg pege ud næsten, bare ved at kigge på dem. Hvem har det ikke godt med sig selv? Hvem har et godt selvværd? Hvem er godt tilfreds med sig selv? Hvem har det ikke? Altså man kan se på den måde, folk står på, kigger på, blikke, klæder sig på, går på. Alt det her, det er attitude. Hvis man har et klart mål i sit liv om, hvem man er, hvor man er på vej hen, hvad man står for, så er man ikke bange for at træde et skridt frem og sige, her er jeg, og jeg kan det her. Altså, det behøver man ikke stå og sige, men det udstråler man med attitude. Man er ikke bange for at sige sin mening til folk, ikke for at holde dem på plads, men vi indordner os ikke under andre og deres, deres tale, det de gerne lige vil fortælle er rigtigt. Vi indordner os ikke bare og siger, jamen det er også rigtigt, hvad du siger. Vi har en holdning til noget, og vi får det sagt på en god måde, og får sagt, jamen det kan jo være en måde at se det på. Jeg har nu et andet syn på det. Det er, at man har en attitude, og når man siger sådan noget, så bliver man stolt af sig selv, og det vil lige vende tilbage til. Vi mennesker, vi er nemlig målsøgende individ, som hele tiden skal ud og udvikle os og gå efter vores drømme. For hvis vi ikke går efter vores drømme, og vi ikke er i udvikling, så er vi nemlig i afvikling, ligesom det her, når man er en af lemmingene, der bare stiller sig op i køen, og der ikke kommer noget nyt ind i mit liv. Jeg har ikke noget, jeg går efter, andet end sommerferien og vinterferien. Det er det går ud på. Min personlige udvikling, min egen personlige udvikling i hjemmet, med mig selv, med min familie, på arbejde, med mine venner, den er bare den samme. Der sker intet nyt, så går man i stå. Jeg vil godt lige vise den her succescirkel, som er rigtig vigtig at arbejde ud fra. Den ser sådan her ud.
Du har et eller andet potentiale oppe i venstre hjørne. Det potentiale, det gør, at du laver en handling, fordi der er potentialet, skulle gerne være, fordi man har noget, man går efter, man har et potentiale, så siger man, nu vil jeg gerne lidt mere, jeg har et mål om at vil et eller andet. Så gør jeg en handling, og når jeg gør den handling, så opnår jeg forhåbentlig mit mål. Det kan jo være, at jeg ikke gør det, men lad os nu bare lege, at jeg gør det, så får jeg et resultat. Og selvom resultatet, det vil sige, er godt eller skidt, så sådan set lige meget. Fordi bare det, at jeg har taget handling på noget, og er blevet klogere, om jeg er, hvad skal man sige, har tabt mig nogle kilo, hvis det er det, jeg er i gang med, eller vil have nogle flere venskaber. Jeg har fået venskaber, det er fint. Så fortsætter med den samme kurve. Det giver selvtillid, tro og selvsikkerhed på mig selv. Det giver mig et nyt potentiale. Jeg får en større tro på mig selv. Nu vokser mit potentiale. Nu vil jeg lave en handling, som er et niveau højere, fordi mit potentiale er vokset nu. Tager jeg en ny handling. Det giver mig et resultat. Den her udvikling, det gør, at jeg hele tiden er i bevægelse opad, og er en evig tilfredshed af, at jeg tager handlinger på det potentiale, de idéer, jeg har, det næste, jeg gerne vil. Og så vil jeg sige, selvom man så får et resultat, der måske ikke er det forventede, så er det nok klassisk. Så vi har jo 80% af tiden igennem dagen, der er vores tanker om os selv, eller tanker generelt negative. Snakker vi med nogen på arbejde, negativt, chefen er dum, og værkføreren er dum, og de er ikke rigtig kloge, eller nu har hun gjort, nu har han gjort. Desværre er vi sådan, men hvis vi får et negativt resultat, så skal vi lære at sige, at det er rigtig godt, at jeg får et negativt resultat, fordi så er det en pejlepind på, at jeg skal ændre noget, og så skal jeg lave en ny plan, når jeg kommer op og i potentialet igen, men i første omgang så anerkender jeg, at der er noget, der skal rettes. Og faktisk bare det, jeg siger til mig selv, at der er lige noget, jeg må arbejde videre med, det skal bare rettes. Det giver også en tro og selvsikkerhed på mig selv, hvor jeg så ryger op i potentiale, det bliver det større, fordi nu er jeg klar over, nu skal jeg lige prøve på en anden måde. Det her, det er succescirklen, der kører og skal køre uendeligt. Og dem, der bare er lemminge, de står heroppe i potentialet og siger, ej, det går nu meget godt. Jeg skal ikke videre. Det kan godt være, når du snakker med dem, som jeg sagde før, så siger de, ja, men jeg ved godt, jeg kan høre, de ved alle de rigtige ting, de ved, hvad de skal, men de handler ikke på det. De handler ikke. De gør det samme dag ud af dagen. Hvis du gør det samme hele tiden, så får du de samme resultater. Tænk over det. Hvis du gør det samme med forventning om at få en forandring, når du gør det samme hele tiden, når der snart kommer nogen og hjælpe mig, tænker man måske, sådan fungerer det bare overhovedet ikke. Du har selv ansvaret for din lykke i dit liv, og det er kun dig, der har det. Der kommer ikke nogen udefra og siger, nu, det er da synd for dig, du skal da lige have noget. Jeg kender det selv for tidligere i mit liv, da jeg var håndboldtræner i mange år. Jeg havde en idé om, at alle kunne da se, hvor dygtig jeg var. Nu må de der snart komme fra Dansk Håndboldforbund, og så vil skrive en landsholdskontrakt med mig, så jeg kunne blive landstræner, for det var da indlysende. Men de kom aldrig. Fordi jeg skabte dem ikke nogen mulighed på nogen som helst måde. Jeg har aldrig nogensinde fortalt dem, eller vist dem, eller gjort noget, der har hensyn til, at jeg havde nogle drømme, og det gik jeg efter. Så vi bliver nødt til at slå vores drømme op, sige dem højt for os selv. Når vi siger dem højt for os selv længe nok, det bliver rent slideshow her. Når vi siger det tager lige den her slide, siger det til mig selv ved at bruge min intellekt. Jeg tænker og siger, jeg siger til mig selv, jeg vil være landsholdstræner i håndbold. Så siger det nok gange. Det eneste, der kan give mig et nyt selvbillede af mig selv nede med underbevidsthed. Det eneste, der kan ændre noget med min underbevidsthed, og det er min personlighed, hvordan jeg er, og hvordan jeg tænker. Det er 86-98% af dagen, hele dit liv, der handler ud for vaner hernede i en autopilot. Hvis jeg ikke ser mig selv som en mulig, eller ikke mulig, som landsholdstræner for det her håndboldhold, så bliver jeg der aldrig. Fordi så går det i stå. Det bliver bare snak, og der sker ingenting overhovedet på nogen måder.
Næste weekend vil jeg jeg vil snakke om selvtillid, hvor meget det har af betydning for os. Jeg kan godt høre, det ligger meget tæt op af det emne, jeg har fat i dag. Hvem er den vigtigste person i dit liv? For hvis man ikke tror på sig selv, og det er lidt igen den her succescirkel, hvis man er opdraget med at aldrig og har lært at tage nogle beslutninger og ansvar for sit eget liv, og det var okay, man tog et ansvar, og så tog man bare det resultat, der kom ud af det, og så måtte man lære af det, som der blev sagt, i stedet for at få at vide, hvad man skal gøre. De mennesker, der har fået at vide hele livet, hvad de skal gøre, de ser i dag med hænderne i skødet, og har det rigtig svært ved at komme nogle steder. Så er du småbørnsforælder, så vil jeg bare sige, der skal sales om i en fart. Du skal inddrage de små mennesker. De er små voksne, der skal lære at udfordres på deres intellekt. Det vil sige, de her 6 intellektuelle evner, dem skal de udfordres på. De skal ikke bare have vige, de skal ikke bare høre efter. Selvfølgelig skal de det i nogle situationer, når de laver noget skidt, de er ved at ødelægge noget. Men de skal vide, hvorfor de er ved at ødelægge noget. De skal have en forklaring på, hvad det gør, når man gør det. Og så skal man have en dialog med dem om, hvorfor de tror, de gjorde det, eller hvad de synes om det. Altså, man skal inddrage dem i det her. Det er jo noget med at arbejde lidt med deres tanker, forståelse omkring. Det er noget med, at de skal have en vilje for at kan forstå, at de må ikke ødelægge noget. Og så skal der en perspektivering på, at de skal forstå, at det er noget skidt, at man ødelægger noget, fordi så kan man ikke bruge det længere. Om man er 1 år, eller man er 5 år eller 10 år, så den dialog, man skal ind i. Man skal ikke bare råbe højt som forældre og skælde ud som sindssyge og se gal ud. Det giver ikke de her børn nogen, eller voksen for den sags skyld, hvis det er voksen forældre til voksen børn, det giver dem ingen selvtillid til livet og tro på dem selv. Det føles bare som irettesættelse, og der er ingen af os, der giver at irettesættes på nogen som helst måde. Tror jeg til at slutte af, fordi jeg kan mærke, at jeg er sådan lidt varm på det. Men se den her igen, hvis der er noget, du lige tvivler om. Og jeg vil selvfølgelig sige, at alt det, jeg optager her, det ligger jeg op på min YouTube-kanal, den her Coach Palle. Har du spørgsmål eller emner, du synes, jeg skal tage op her om lørdagen, så skriv til mig på Messenger, Coach Palle, eller på mail, coachpalle@gmail.com. Og så skriv til mig, så vælger jeg noget ud og tager det med op her. Det kan godt være, at jeg bare tager noget, jeg selv synes er spændende, jeg er falden henover igennem ugen, og så det vil jeg lige prøve at snakke lidt om. Og hvis du ser på YouTube og ser det her nu, så er det en kæmpe hjælp, hvis du trykker på abonnere, og så trykker, jeg tror det er en klokke, der kommer frem, der står alle på, fordi så får du automatisk de her videoer lige så snart, at jeg laver noget nyt. Jeg synes, du skal lave et action step, som vi her på engelsk, vi skal jo gerne snakke engelsk i dag, men du skal lave en handling. Hvis du har lyst til at gå lidt i gang med det her, så har jeg fundet ud af, bare det, at jeg til nogle af mine klienter spørger, prøv at beskrive dit ønskeliv om et år. Så kan jeg mærke, at det er punkt 1, rigtig svært, specielt hvis jeg siger, hvad drømmer du virkelig om, hvad er den største ønske i dit liv, der kan ske for dig? For det går næsten helt i stå, og det er et klart signal for mig om, at det er mennesker, der lever lemming-effekten, de lever i nuet, i det de kender, og det der er tryg for dem, og de lever inden for nogle begrænsninger af, hvad de kan, og hvad de tror, de kan. De lever inde i en klokke, og den her klokke, osteklokke, den skal smadres for at komme videre. Jo større tanker vi har om os selv, og jo mere vi drømmer, jo mere berigende bliver vores liv, fordi så har vi en mulighed for at sætte nogle drømme, nogle ønsker op på et niveau, hvor vi inde i vores krop tænker, wow, det kunne fandme være fedt at gå efter det. Bare det, at man sætter et højt mål, gør, at man bliver motiveret for at gå efter det. Det er jo lidt ligesom den her OL-deltager, der sætter sig et mål. Om 5 år vil jeg vinde en guldmedalje. Lige meget hvor mange gode andre idrætsfolk der er omkring den idrætsgren, så sætter man mål alligevel for at motivere sig for at gå ud og træne hver dag og sætte nye mål, melde sig til de konkurrencer, hvad det nu er for at dygtiggøre sig, måle på sig selv, bliver jeg bedre og bedre og bedre. Det er fuldstændig det samme, man skal i det her med selvudvikling. Der skal sættes nogle mål. Vi skal handle, vi skal måle på os selv,
Vi skal først og fremmest være helt klar over, hvad det er, vi gerne vil, og det er der, du skal starte med at sætte dig ned. Bare sæt dig ned med et stykke papir, skriv med en blyant. Brug nu for pokker flere dage på det. Sæt et kryds hver morgen, når du står op, når du er inde i den her fase med at skrive på din kno her, omkring at, hvorfor skal du det? Det er simpelthen for at påminde dig selv om, at jeg faktisk går og arbejder lidt på, hvad er det egentlig, jeg rigtig gerne vil bruge resten af mit liv på. Og det er lige meget, om du er 10 år eller 90 år. Det er bare et tal. Vi skal alle gå efter noget i vores liv. Det skal være berigende, det skal være stort, det skal være spændende at gå i seng, fordi jeg skal op og gøre det, jeg rigtig gerne vil, det jeg gerne vil gå efter. Men sæt et kryds, så du hele tiden går og spekulerer, hvad er det egentlig gerne, jeg vil. Og hvis du står og tænker, det er lidt for vildt. Nej, det er ikke for vildt. Skriv det op. Det er altid bedre, at det er lidt for vildt, det du gerne vil. Det kan være, at du vil begynde på nogle helt nye ting. Det kan være, at du vil flytte et andet sted hen. Det kan være, at du vil starte et nyt liv. Det kan være, at du vil have dig et forhold til en mand, kvinde. Du vil til at tjene mange flere penge, hvis det er det også. Du vil ændre din arbejdskarriere. Du vil ændre din omgangskreds. Nu har jeg fortalt dig i dag, at du er et gennemsnit af de 5 personer, du bruger mest tid med. Så hvis du bruger din tid sammen med nogle ikke så heldige typer, det er ikke udfordrende for dig. Du skal være sammen med nogen, der er på dit niveau, mindst med det samme tankesæt, ambitioner og helst højere. Så har du noget at spejle dig i, nogen du kan spørge til råds, nogen der kan give dig nogle idéer til, hvordan du hele tiden kommer videre. Og du skal bruge mennesker. Når du er med at begynde at begrave dig i bøger og læse, det giver ingenting. Jo, det giver et eller andet viden og noget, men det giver først noget, når du implementerer de ting, du gerne vil i dit liv, så giver det en forskel for dig. Det giver ikke noget at læse en bog og lægge den på en hylde. Det skal implementeres, og det er meget nemmere at snakke med nogle folk, der har gjort det. For de kan fortælle lige nøjagtigt, du skal lige den vej nu, du skal gå den vej, der er lige lidt der, du skal arbejde på det der, du er godt på vej, kan det også være, du får at vise selvfølgelig, ikke? Men det er måden, at man kommer hen imod sit mål. Find nogen, der har gået vejen, eller der kender vejen for en, og så skal det være nogen, du selvfølgelig har respekt for, som du ser op til. Så vil det gå meget hurtigere. Men start med at skrive det ned, hvordan dit drømmeliv ser ud. Det er starten, det er en proces, du sår et frø, og når du har skrevet den her tekst omkring, hvordan du vil leve dit liv, familiære, venskaber, forhold, sundhed, økonomi, boligforhold, fritid, selvudvikling, arbejdsmæssigt forhold, nye hobbies, andre tiltags, andre interesser, du var i gang med her om et år. Når du har skrevet alt det der ned, hvordan det nye liv, hvordan dit liv ser ud om et år, og det må heller ikke gerne være forkromet, det skal være forkromet, så har du sået et frø. Du begynder at læse det her hver morgen, 10 minutter, og 10 minutter før du går i seng. Begynder du at præge din underbevidsthed omkring, at du vil til at ændre dit liv. Og jo mere du tænker på den her nye vision, som jeg kalder det, jo mere tid du bruger på, at du vil ændre noget, jo mere fokuseret du er på det, jo hurtigere vil det ske for dig. Det vi fokuserer på, det vokser for os. Sådan er det bare. Det bliver en lang video, den her. Men jeg tager selvtillid op næste weekend, og jeg vil bare sige, have en rigtig god weekend alle sammen. Og så håber jeg, at vi ses næste lørdag.